Men prøv lige at blive siddende, for nu skal vi også sige god aften og velkommen til en gæst til, der kommer ind til os nu. En mand, I måske også så i morgen til, nemlig Mikkel R. Carlsen. Ordet er dit, og du vil først prøve at få noget af leve, perfekt. Ved. Jamen, jeg vil bare starte med at lige slå fast for serien, der sidder derhjemme, at vi har ikke aftalt noget på forhånd, vi har ikke sat noget op, og I ved faktisk ikke engang, hvad der kommer til at ske. Er det korrekt? Det er rigtigt. Godt, super. Se, jeg vil godt tænke mig, at gætte noget omkring dig. Måske et, du har haft et barndomsidol, ja? Ja, yes, okay, perfekt. Og du kan huske vedkommende sådan? Ja. Yes, okay. Kan du fokusere på navnet for mig? Okay, jeg siger alfabetet nu. Bare vær helt cool, så cool som du kan. Så A, B, C, D, E, F, G, H. A. Det starter med B, er det korrekt? Det er rigtigt. Yes, okay. Fortsæt næste bogstav igen i det ord. A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, A. Du kan ikke lade være med at smile. Det næste er J, er det korrekt? Ja. Okay, så nu begynder vi allerede at nærme os en lille smule. Luk øjnene en gang for, så du kan sige det her navn igen og igen ind i hovedet. Bare navnet her igen og igen ind i hovedet. For... Kan I se her? Ja. Åbne øjnene igen. Jeg ved ikke, hvem det her er, men en bjørn? Ja. Er det korrekt? Ja. En bjørn hvem? Han hedder Bjørn Hansen. han var forsanger i Bjørn og OK, og det er han jo stadigvæk. Okay. og Leo, du har ikke sagt noget som helst til Mikkel om det her? Nej, ikke. Og jeg tror, Mikkel er for ung til at huske ham, faktisk. Så vi kan videre med dig, Susse, en gang. Ja, ja. Så nu bliver det personligt. Hvis det er okay med dig, kan du huske navnet på dit første kys? Okay, bare blive med at holde øjnene lukket, men jeg får en fornemmelse af noget mørkt hår. Er det korrekt? Mm. Okay. Der er ligesom, er der campingvogne her i det her område? Ja. Ja, så kan du se dem her. Hold øjnene lukket lidt endnu. Hold øjnene lukket lidt endnu. Fokuser kun på navnet, okay? Fokuser kun på navnet. Okay. Navnet på det. Okay, åbne øjnene igen. Så nu bliver jeg en lille smule forvirret, for det var et pigenavn, men jeg tror ikke, at det er... Nej, det var en dreng, ja. Jo. Okay, det kan også være... For du kan ikke undgå også at tænke på dit første kys, når jeg... siger det til jeg over. Jeg ved ikke, det forstyrrer en lille smule med noget med, jeg ved ikke, om det er Marianne og Marlene. Giver det mening noget, den duer? Skal jeg nu blandes ind i det her? Jamen, giver det mening for dig, når første kys? Det giver 100% mening. Okay, hvad var navnet på dit første kys? Marianne og Marlene, noget, den duer? Marianne. Marianne, okay. Glem det for et kort øjeblik, Jesper, okay. Du er som en åben bog. Hun gik i B-klassen. Okay. Glem for et kort øjeblik, okay? For jeg skal kun fokusere på Susie, og så tilbage til dig en gang. Luk øjnene igen. Hør navnet igen og igen ind i hovedet. Okay. Jeg giver slip her et kort øjeblik, men bevæg mig at holde øjnene lukket. Okay, igen og igen og igen. Okay. Jeg har mit bud her. Jeg vil lige vise det til kameraet først, hvis det er okay. Det er rigtigt nok, det du siger der. Man kan se meget mere til Mikkel R. Carlsen i aften kl. 20, altså her på TV2, hvor han laver tankeeksperimenter, blandt andet med OL-guldvinderen Pernille Blume og min tv-kollega Mikkel Beha og hans søn Emil.